hvornår skal du komme hjem, så? Det går 3:30. 3:30? Jeg vil komme til mor og Niels kl. 4. Kan du så handle ind? Nej, jeg siger, at vi skal komme til mor og Niels jo. 4:30 kl. 4. Det jamen, jeg har jo forældresamtale i morgen. Jamen, jeg har aftalt, at vi skal derom se Donna. Det kan jeg ikke i morgen. Vi har forældresamtaler hele dagen. Tugeret. Jeg synes, jeg er etern nu, når vi har fået en ny hund. Vi har ikke set den i 3 uger. Vi har ikke set den nu, jo. Det er mærkeligt, at man kommer til at hoste det. Jamen, så lad være med at stikke dem så langt ind. Det er der ingen grund til. Nej, men jeg skal rense ud, jo. Jeg er da nødt til. Nej. Så har jeg glemt at købe toiletpapir. Så må jeg se, om jeg har nogle servietter oppe i køkkenet. Jeg tror, der er sådan nogle juleservietter. I skuffen ved siden af håndvasken. Ja. Ikke de blå. Dem fra jul, Tommy. Jeg ser, hvad der er. Jeg kunne kun finde et viskestykke. Var der ikke nogen karklud? Jeg vil ikke finde den. Vil du have en snøffel lige til at sove på, Tommy? Tulle Gert, du har lige børstet tænder. Ja, ja. Das Eingedruckte, das hat's meist in sich, aber man kann sich dagegen wehren, wie das heutige Urteil des Bundesgerichtshofes zeigt. Ja. Ja. Ja, jeg skal lige se det her. Ja. Lige kigge os det. Nej, jeg skal lige se det færdigt, det her. Jeg har lyst til det. Ja, så. Jeg har. Du skal ikke kille. Nej, men jeg har lyst til det. Tulle Gert. Nej, se nu, det er Tulle Gert, hvad du har lavet. Hvor er det ulækkert. Så du satte dig i en snøffel. Kan du ikke lade være med at sidde og spise de snøfler i sengen snart? Det er ikke med vilje. Nu skal vi altså lægge os, og så putte, og så ikke mere af det. Halløj. Ja. Sådan. Så lige lægger sig for sig selv her. Det er god, den her. Nej, jeg er nu værd lige. Jamen, lad os lige kunne mærke det. Det er rigtig dejligt lige at ligge lidt for sig selv også. Synes du ikke det? Jo, kan du godt mærke det? Blot. Kan du ikke mærke det? Jo, men jeg vil også lige kunne mærke det lidt. Ja. Ej, så. Gert, nej. Jamen, kan vi ikke lige... Så. Kunne vi ikke lige ligge sådan her? Hvad? Kunne vi ikke lige prøve det? Bare lige mit ben. Så, nu skal bare lige have den herovre. Så. Bare lige have den herovre. Så, nej. Så. Sådan. Jeg sover så snart, Tommy. Ja. Så sluk lige lyset over, vel? Godt gør det. Tommy! Hvad? Du kvælser mit hoved, du lægger ind over med al din vægt på. Siger du noget, jeg skal høre, eller hvad? Filmen er ondt. Hvad? For filen, du lægger lige ned mit hoved. Jeg er simpelthen ikke klar over, om du siger noget, jeg skal høre, eller hvad?